Når jeg kommer ind i Powtoon, så trykker jeg Create a New Project. Så kommer vi ind, hvor I kan vælge en masse forskellige temaer, og jeg vælger så et blankt. I kommer så nu ind på 3 blanke sider, hvor jeg vil vise jer, hvordan vi kan lave den første. Herude i højre side, der kan man vælge forskellige characters. Og vi vælger en glad mand. Den her glade mand vælger jeg hernede i midten, i bunden, at han skal komme ind efter 1 sekund. Og han skal komme ind fra højre, og jeg vælger, at han skal være her i 10 sekunder. Så hvis vi tager den røde pil tilbage og trykker play, så kan vi se, at han kommer ind, og han er glad. Så kan vi gå ud i højre side igen, og så kan vi vælge noget tekst. Og vi kan så sige, at det skal være ord for ord, der kommer. Så kan vi sætte det her op over ham. Vi kan lige rykke ham. Så kan vi skrive: Hej, fjerde klasse. I skal nu lave jeres egen og så kan vi gøre skriften lidt mindre. Vi kan vælge en anden skrifttype. Så kan vi trykke apply. Så kan vi sætte det. Og det vælger vi skal komme efter 2 sekunder. Så tager vi den røde pil tilbage, og så trykker vi play. Så kan vi gå tilbage igen. Og så ude i højre side kan vi vælge en baggrund til manden. Så kan vi kigge lidt forskelligt. Vi kan så vælge vi vælger en rød. Går vi tilbage, og så trykker vi play. Og det er så sådan, at I kan lave jeres egen Powtoon. Held og lykke med det, og god fornøjelse.